Ja, her har vi så hjemmeholdet her følge til det, der forhåbentlig for hjemmeholdet kan blive et vendepunkt i en surt efterår. Fem nederlag er det blevet til, og holdet skal altså så i dag mod Vejle forsøge, om man kan få vendt bøtten. Det startede ellers så godt for at følge denne sæson, overraskende på andenpladsen, men altså her i efteråret er holdet gået i stå, og det spillerne og træner Jørgen E. Larsen satser på i dag, det er en sejr for at få selvtillid. Og så skal Preben Melkær her prøve for en gang skyld at sidde på bænken, starte på bænken som 12. og 13. mand. Er skadet stadigvæk, og det er spørgsmålet, om han i det hele taget kan komme ind og spille i dag. Men han er i hvert fald indstillet på at kunne være med i noget af kampen i dag. Måske også næste søndag, og så er det ellers operation for hans vedkommende. Hjemmeholdet har vi her. Kim Brodersen på mål. Og spiller i en typisk 4-4-2-opstilling med Claus Munkholm, Lars Friis, Carsten V. Jensen og så nummer 10 Frank McNamara som de bagerste. På midtbanen Lars Ole Carstensen, Peter Bunde, Anders Olsen og som 11 Jesper Petersen og fremme Peter Sørensen og Frank Løndal. Og spiller vi skal lægge mærke til, ja, det er først og fremmest de to frontløber, Peter Sørensen og Frank Løndal måske, der er svært ved målscoring. Her har vi Vejle, Peter Kær på mål. I bagerste tre er Finn Christensen, Lars Rud, Jens Ørgaard nummer 16 af Libero. Midt på fem spillere, Carsten Pedersen, Allan Simonsen, Jakob Svinggaard, Johnny Mølby og så en helt ung spiller, Brian Sten Nielsen. Og endelig fremme Brian Rasmussen med nummer 18 og Flemming Andreasen. Dommer Ove Hust. Erfaren første divisionsdommer. På linjerne har han i dag Søren D. Sørensen og Hans P. Christensen. Og vi er klar til at gå i gang. Ikast, eller at følge, begynder. Og så til beroligelse for alle tipper og i Dansk Tiptjeneste, så lad os skynde at sige, at vi heller ikke i dag har lavet nogen aftaler med de to hold. Men forhåbentlig kan vi få mange mål igen, som sidste søndag med de lige mål mellem Ikast og OB. Og jeg vil tro, at vi under alle omstændigheder får offensivt spil at se for begge hold. Ikast, eller herfølge, fordi de simpelthen har brug for at få selvtillid. Og Vejle, der stadigvæk kan nå at komme op og få en sølvplads, eller måske bronze, og i hvert fald Toto-koppen, de fem første, der kommer videre til næste sommers Toto-turnering. Her er Jesper Pedersen. Og her får vi målspark. Her har vi en af landsholdsspillerne hos Vejle, ungdomslandsholdsspilleren, det var Johnny Mølby, fætter til Jan Mølby. Det er Johnny Mølby, en af de tre ungdomslandsholdsspillere, Vejle har. To andre er med nummer 13, Jakob Svinggaard, Henrik Ritsum, der ikke er med i dag på grund af en karantæne. Allan Simonsen. Og her er afleveringen fra Brian Rasmussen, men rammer ikke Jakob Svinggaard. Lars Friis. Og Frank McNamara. Og så over, helt over til Claus Munkholm. Højre bak, markeringsspiller hos herfølge. Under Kim Brodersen. Thank you.
forsøger at ramme Frank Løndal fremme i herfølge angrebet. Og så har vi her Brian Rasmussen med en mulighed. Og her Flemming Andreasen. Men godt kommet tilbage af Claus Munkholm. Flemming Andreasen, et stort talent, der er kommet til Vejle fra IKAST i år. Har været meget skadet og endnu ikke rigtig fået en god sæson ud af det på grund af de mange skader. Frank Løndal, der blev begået frispark imod, og det er Claus Munkholm, der sparker. Og så var det Allan Simonsen, der ikke nåede op, men også her sikkert spillet af Finn Christensen. Peter Kær målmand hos Vejle, der stiller op lidt småskadet, fik i ungdomslandskampen i tirsdags mod Grækenland en lyskenskade. Men har altså alligevel valgt sammen med sin træner Ole Fritsen og alligevel at kunne tage chancen og stille op. Og så er Allan Simonsen. Har ikke rigtig muligheder for at søge sig selv. Men en halv meter over herfølgesmål. 36 år han blev Allan. Anfører for Vejle og stadigvæk med masser af lyst til at spille fodbold. Selvom ambitionerne ikke er så store mere. Jeg skulle venstrebakken hos selvfølgelig Lars Friis var rykket frem til afleveringen fra Carsten V. Jensen. Johnny Mølby. Og fem Peter Bunde. Jan Simonsen. Carsten Pedersen med. Så der er en skudmulighed, Carsten Pedersen, men falder her over egne ben. Ikke noget. Lars Ole Carstensen. Frank Løndal i nærkamp med Finn Christensen. Jens Sørgaard, Kligård hos Vejle. Christensen. Og her var det med nummer 12, vi lige så unge Brian Sten Nielsen. Startede på tredje holdet i det i år i Vejle, men har altså stille og roligt arbejdet sig op. Simonsen tæmning går ud over sidelinjen. Første 5 minutter er gået på herfølge stadion, og det er med stillingen 0-0, og indtil nu ikke nogen afgørende målsituationer i nogle af de to straffesparkfelter. Og det er en god stikning fra Peter Bunde til Frank Løndal. Og Frank Løndal får muligheden, men også godt kommet tilbage af Lars Rud. Ja, Frank Løndal, som ikke kun kæmper for at finde sin gamle målscorerinstinkt, var for et par sæson siden topscorer i første division, men som også kæmper for at få forlænget sin kontrakt i herfølge. Og det er Peter Sørensen, der tager hjørnesparket. Carsten Ville Jensen. Alle spillerne på Vejles banehalvdel. Over til Lars Friis. Så er mulighed for Jesper Petersens venstre ben. Der er problemer for Vejle med at få bolden væk. Så chancen her til Frank Løndal. Forbi Finn Christensen.
Og det var måske netop muligheden for Løndal, som vi har snakket om, at han skulle have selvtillid i den her kamp og kæmper for at få kontakt. Fik her en løs chance i feltet, da bolden går forbi. Jeg tror, det er Jens Ørgaard her, han får forbi, bolden forbi. Og med venstrebenet i det lange hjørne forbi Peter Kær. Glimrende scoring af Frank Løndal. Jeg prøver at se det igen. Han er lidt heldig med den tæmning, men også godt forsøgt for den med her forbi Jens Ørgaard. Og så afdribling af Finn Christensen og smukt spark i det lange hjørne. Mangler 5 minutter. Og altså stadigvæk det ene mål, scoret allerede efter 8 minutter af Frank Løndal. Og det har indtil nu været en første halvleg, der har været domineret af Vejles. Der har i hvert fald har været præget af, at Vejle har haft bolden meget uden at gøre sig meget fornuftig ved den. Og spillet lidt for lukket, ineffektivt. Og et følgehold, som ikke har spillet, ikke har udnyttet de chancer, som de har fået, når de har været overtalt her. Det er Jesper Pedersen, der fik chancen. Det her følge, som ikke rigtig har fået noget ud af de gange, hvor de har haft mulighed for at komme i overtal, har spillet lidt for febrilsk, synes jeg, og i hvert fald spillemæssigt har de i kampen ikke kunne holde, hvad det første kvarter lovede. Her er det Kim Brodersen, der bokser klogt væk. Og godt driblet af en af halvlejens bedste spillere med nummer 11 hos følge, Jesper Petersen. Men tilfredshed hos hjemmeholdet over Jesper Petersens spil. Og selvfølgelig over, at hjemmeholdet fører 1-0 mod Vejle, der er favorit i den her kamp. William Rasmussen. Og heldig med at få bolden her, så har Vejle en mulighed. Og glimrende forsøg, og lige så stor artet reddet. Frisk for skudforsøg her af Brian Rasmussen. Men anden glimrende redning af Kim Brodersen. Så om tidligere i kampen redde glimrende på et forsøg fra Allan Simonsen. Og det er Carsten Petersen, der tager hjørnesparket. Og her var Jesper Petersen lige ved at overliste sin egen målmand, Kim Brodersen. Luftig spillet her bagud, da Frank Løndal til Peter Bunde. Og det var Lars Ryd, der laver frispark på Peter Sørensen. Peter Sørensen, der er kommet til at følge fra Næstved. Han har haft det svært ved også at bide sig fast på holdet. Og træner Jørgen Larsen siger, at forklaringen er meget enkel. Han har simpelthen ikke spillet godt nok og konstant nok hele sæsonen. Men fortsætter i at følge næste år. Godt af Lars Ole Carstensen. Olsen til Lars Ole Carstensen. Men jeg tager. Simonsen, der mister en tæmning. Og så her Jesper Petersen. Godt åbent følgespil. Den kommer her. Ja, glimrende forsøger Lars Ole Carstensen. Et godt følgeangreb, hvor bolden startede i højre side og faktisk havnede modsat. Og indlægget fra Jesper Petersen til Lars Ole Carstensen, men over Peter Kærs mål. Og en halvandet minut. Da vi ikke har haft afbrydelser i spillet i første halvleg, så må vi gå fra, at vi også er tæt på pausen, at dommer Rubens ikke har lagt tid til. Det
Vejle har haft store problemer med at udspille og overspille. Det er meget kompakte, der følger forsvarer. Der følger, der spiller typisk 4-4-2 med fire mand bagerst. Og også midtbanen for Anders Olsen. Og Peter Bunde er flittig til at komme med tilbage og dække op foran straffesparkfeltet. Og det har Vejle ikke rigtig haft succes med at komme forbi. Jeg tror måske, man skulle forsøge noget mere over fløjene og åbne. Ja, som er egentlig godt middel mod kompakt forsvar. Lars Friis. Og et kastet for Vejle. Ja, Peter Sørensen mener, at det var han for det, der skulle have haft et kastet. Og her Frank McNamara. Frispark, eller er tiden gået? Ja, hvad vælger dommer Aarhus? Siger, at tiden er gået her, hvor Frank McNamara har lavet frispark, tog bolden med hånden. De første 45 minutter på Herfølge stadion er overstået. Stilling 1-0 til Herfølge på målet af Frank Lunddal efter 8 minutter. Men vi skal lige følge en situation her, hvor Aarhus kalder Frank McNamara hen til sig for at hente gul kort. Nej, han var også med at få en henstilling. Men altså 1-0 til Herfølge i en første halvleg, der kun må midtvis har budt på godt og underholdende fodboldspil. Og så der har vi øget på nogle af fodboldspil, ja, så har vi Preben Melkær klar til at se, om ikke de gamle ben, så de svage ben kan holde. Han kom på banen her i anden halvleg. I stedet for, så vidt jeg kan se, Flemming Andreasen. Preben Melkær, der kom tilbage til dansk fodbold den 21. august, og stadigvæk har sit første turneringsmål til gode. Lad os se, om det skulle komme her i Herfølge. Så her Carsten Petersen op for chancen. Kom ind i feltet, Carsten Petersen. Ja, skal måske have forsøgt at afdrible Carsten V. Jensen. Lidt spændt på at se, om den udskiftning hos Vejle, hvor Preben Melkær altså er kommet ind, også betyder, at der sker en ændring hos Herfølge. I hvert fald så havde træner Jonny Larsen inden kampen sagt, at skotten Simon Gibson ville komme på banen, hvis Preben Melkær startede ene. Men han vælger nok i hvert fald indtil videre at se, hvordan Elkær, eller hvordan Herfølgeforsvaret klarer Elkær. Men det er ikke en Elkær i topform, vi ser. Det ved både han, medspilleren, træneren og jeg ved også modspillerne, finder ud af det. Lunddal og sparker Jakob Svendborg. Målscorer Lunddal. Kampens eneste scoring, altså efter 8 minutter. Spillet Anders Olsen her. Ja, selvom afleveringen her til Claus Munkholm ikke var præcis, så synes jeg, at det er frisk og godt at se, at Følge forsøger, og her Anders Olsen forsøgte at åbne spillet. En indskiftning af Elkær er den eneste ændring, der er sket her til Elkær. Og så får Elkær lov til at røre bolden for anden gang. Han kaster indkastet. Vi Elkær, alene med 3-4 mand. Og Peter Bunde,
Ja, Allan Simonsen. Og Peter Bund, den er frispark på Elkær. Ja, det var, synes jeg, forkert af Uwe Hus, der fløjte her, fordi Vejle havde faktisk bolden. Afleveringen fra Elkær lå til Simonsen, eller Simonsen ind i strafsparkfeltet. Så der var ikke meget en fordel umiddelbart i frisparket her, men det kan jo selvfølgelig komme. Det er Allan Simonsen og Carsten Petersen, der står ved bolden. Og det ikke Allan Simonsen forsøger at finde Elkær. Elkær, der spiller med nummer 10. Og så Brian Rasmussen med fjern til stolpe. Og så Carsten Petersen skud. Der har vi ham, Carsten Petersen. Også været på det danske ungdomslandshold. Første kvarter på at følge stadion er gået, og stillingen stadigvæk 1-0 til at følge. Billedet har ikke ændret så meget. Vi har set lidt mere aggressivt Vejlehold med muligheder, men stadigvæk ingen afgørende ændring i kampen. Her er der så en mulighed for hjemmeholdet at følge. Hvor bolden var ved at dumpe fra førende Lars Ole Carstensen, så Peter Bunde. Og her til Peter Sørensen. Og glimrende grebet ind af Peter Kjær. Godt opspil og godt angreb af Herfølge. Skabt af Peter Bunde, stikningen til Peter Sørensen. Og så har jeg chancen her til igen. Var det hjemmeholdet? Det var, jeg tror det var Claus Munkholm, der var kommet op og fik muligheden. Højre bak Claus Munkholm, der var kommet op under hjørnesparket her. Der følger to dette hjørnespark hurtigt. Men indtil nu har indskiftningen af Præm Elkær ikke betydet nogen afgørende vending at give kampen, selvom jeg egentlig synes, at Elkær har gjort det godt og fornuftigt de gange, han har haft bolden. Har valgt at gå meget med i kombinationsspillet frem for selv at foretage de ryg, som han engang kunne, men som han slet ikke er i træning til i dag. Og så skiller Elkær ud på dommer Ove Hust. Frank McNamara trådte Elkær i hælen. I øjeblikket er det faktisk Frank McNamara, der har det værste de to, tror jeg, og jeg lægger sig ned, og jeg tror, nej, dommer Lohe Hus, der spillet fortsætte. Og så får vi måske behandling af Frank McNamara. Det var lidt svært at se, hvad der skete egentlig mellem ham og Præm Elkær. De forsøgte begge to at spille en høj bold, springende bold. Og så trådte de simpelthen hinanden over fødderne, tror jeg i hvert fald. Ser det ud som om Frank McNamara blev trådt i hælen af Elkær. Og her er en Elkær-aflevering, men også godt af Anders Olsen. Og Brian Sten Nielsen laver frispark, tager bolden med hånden. Simonsen, Brian Rasmussen, Elkær. Så Finn Christensen. John Mølby. Og for en lukkespillet Johnny Mølby havde Brian Rasmussen med på venstre side. Og så Frank Lunddal. Stadigvæk alt for mange upræcise afleveringer i den her kamp. Tempoet har simpelthen været meget pænt, så spilleren vil gerne gøre det godt, men
Der er for mange upræcise afleveringer og ikke særlig meget velgennemført angrebsspil, vi har set. Ja, Johnny Mølby forsøger så en dribling ind i feltet, måske det er et to-spil, og både Elkær med, godt spiller Elkær til Carsten Petersen. Og så Brian Rasmussen Elkær, og her er scoringen. Og se, hvordan han glæder sig. Første mål i dansk fodbold siden comebacket i august. Afleveringen her fra Carsten Petersen til fjerneste stolpe, hvor Elkær når højest. Så det var en indskiftning, der viste sig at have værdi her efter 21 minutter. Elkærs første mål. Ja, det er lidt svært at forestille sig, at den mand her i begyndelsen af året var topscorer i den italienske første division. Havde spillet en af sine bedste sæsoner, og resten af året er faktisk endt i den rene elendighed. Og hånden var det nærmest i forbindelse med EM-slutrunden i Vesttyskland. Han var dømt færdig. Skaderne igen her i Danmark, da han vendte tilbage til Vejle, og så her scoringen. Men hvad nu her vil have følge? Muligheden er her. To muligheder var der, men også Lars Rund. Peter Sørensen skal tage hjørnesparket. Lad os så håbe, at målet her, udligningen til 1 efter 21 minutter spil, kan give kampen, om ikke rigtig godt spil, så i hvert fald noget mere underholdning. Og her kommer Frank Nackmar. Og det var Allan Simonsen, der reddede på målstregen. Ja, ja, lille Allan Simonsen var på plads inde ved stolpen, som han altid er ved den venstre målstolpe hos Vejle. Prøv at se her, Frank McNamara når flot til værs, og så står Allan Simonsen parat. Og den halve time gået på Herfølgestadion, stadigvæk 1-1 efter Preben Elkjærs udligning. Ikke de store chancer til nogen af holdene. Men i øjeblikket vil jeg sige, at det kan gå til hvad side det skal være. Ingen har fået noget afgørende overtag. Og så vil dommer Uwe Hust snakke med Johnny Mølby, der har brokket sig gevaldigt over, der blev frispark mod ham. Men slipper med en henstilling, så den ene advarsel, der faldt tidligere i halvlejen til Lars Rud fra Vejle. For et benspind står altså stadigvæk. Men jeg synes, at vi godt kunne forvente lidt måske bedre spil af de to hold, selvom de 1600 tilskuere er tilfredse med det uafgjorte resultat. Og hvis ikke vi kan få det gode spil, så kan vi håbe på det underholdende sidste kvarter. Her er nogle Elkær. Petersen, ja, Peter Bunde, og så kan du forsøge skud, Peter Bunde. Og klar frispark ved gået af Jens Rødgaard. Det er med nummer 11, Jesper Petersen, der skal sparke det. Sparker godt med venstrebenet, og det ligger til at forsøge med et venstreben. Skud forbi, Vejles opdækning. Og så Peter Bunde, og så Jesper Petersen. Ja, glimrende forsøg, og også godt reddet af Peter Kjær. Jesper Petersen, der var meget dominerende før pausen, men som vi ikke har set så meget til her i anden halvleg. Og så er der chancen til Bunde.
netop indskiftet Jan Nors bringer per bølge på 2-1. Forvirring i Vejles forsvar her på hjørnesparket, får ikke bolden væk, rammer her overlæggeren og dumper lige ned fra fødderne af Jan Nors. Og den er kommet på banen for en 3-4 minutter siden, og første gang han faktisk rører bolden, sparker han i mål til 2-1 føring. Der mangler 10 minutter. Nødt til at angribe med alle mand. Vi skal have point ud af den her kamp. Brian Nielsen fra Bløddal. Jeg faktisk har følge bortset fra et enkelt forsøg i denne halvdel med Peter Sonsen. Ikke rigtig haft store muligheder. Men altså, chancen kom så pludselig her, da hovedstødet på Vejle-overlæggeren dumpede lige ned på Jan Nors. Jeg er sikker på, at fodboldspillerne er ret ligeglade med, at de spiller særlig godt fodbold i øjeblikket i dag. De har haft 5 nederlag på stribe, har meget, meget hårdt brug for en sejr for at få selvtilliden tilbage. En sæson, der egentlig begyndte så godt. Holdet var på et tidspunkt nummer 2, men har haft et dårligt efterår. Men placeringen midt i rækken, eller som nummer 9 inden den her kamp, har været bedre, end mange havde turet tro på, efter at holde sidste år med at rykke ud af første division. Nederlaget her kan godt blive kostbart for Vejle, der gerne vil være i Totokoppen næste år, og måske også godt kunne, og selvfølgelig også kunne forsøge at få en bronze- eller sølvplads her, er der til Havbert Andreasen. En god skudchance. Kim Brodersen. Og så Anders Olsen. En god mulighed i øjeblikket. Og det er Vejle, der får indkastet her. Medarbejder på Randers Stadion kan vi fortælle, at OB nu har bragt sig foran med 5-0 over Randers Freja. Jensen. Christensen godt trøjer op i Frank Løndal. Og så er der muligheder her for Lund fra Herfølge, men ja, lidt dårligt afleveret af Anders Olsen, selvom Herfølge får et frispark ud af det med en aflevering til Peter Bonde var presset, men Peter Bonde får frisparket, og ikke Anders Olsen, der ligger her. At Elka stadigvæk ikke er helt i orden. I kampen mellem Brøndby og Brøndshøj, her har Brøndshøj nu reduceret til 4-1. Jensen. Petersen.
Friis. Og Carsten V. Jensen vælger at spille helt tilbage til Kjeld. Men målet til 2-1, synes jeg har givet her følge lidt mere mod på spillet. Mere selvtillid. Der er bestemt ikke gået tilbage og gemt sig, selvom holdet er kommet foran, og der kun mangler 5 minutter. Spiller faktisk tæt. Og dommer Ove Hust vil igen her give en advarsel, tror jeg, til Finn Christensen. Jeg mener, at taklingen var til en advarsel af Lars Friis. Dermed advarsel nummer 2. Første klub har regnet Lars Rød, og så er det ude igen til Finn Christensen. Jeg synes ikke, det var en særlig hård takt, men Ove Hust stod godt placeret. Og så er der her en mulighed igen i feltet, men også Carsten Pettersen, der får reddet. Der er lidt heldig med lidt sløset afspil. Johnny Mølby. Til Havbart Andreasen og Brian Rasmussen. Rasmussen med John Mølben vælger at spille Allan Simonsen. Det er godt parkeret her. Massivt er dækket op af følgeforsvaret, der tvinger Vejle-spillerne til hele tiden om at aflevere bagud. Det har følgeforsvaret været godt til. Følgeforsvaret var god til hele kampen. Det gik massivt op foran strafbarfeltet, og det har været tvinge Vejle spillerne mange gange til at spille bagud og ikke kunne komme igennem med et 2-0 bandespil inde i strafbarfeltet. Og så her en mulighed for Frank Lunddal. Men glimrende er Jens Ørgaard. Liggende i øjeblikket på Vejles banehalvdel efter sit takling og sit indgreb her. Hun ikke vælger at sparke bolden ud, og det gør Carsten Petersen, så vi kan få behandlet Jens Ørgaard. Kom til skade, da han var nede og forsøge, eller rettere sagt, da han reddede her for Vejle i en trængt situation, hvor han blev presset af Frank Lunddal. Hvor han helt ude og strække ud med sin højreben for at få fat i bolden. Knæhæsen til sønlædende. Han enten har fået spark eller simpelthen har strakt muskel. Begge sine udskiftningsmuligheder. Der mangler bare 2 minutter. Og det ser ud til, at Jens Ørgaard er klar igen. 2 minutter tilbage, og så stadigvæk 2-1 til hjemmeholdet. Og indkastet fra Lars Møller Carstensen helt ned til Peter Kjær. Nu Vejle, hvis der skal komme et point med hjem fra besøget på Sjælland. Der har været et par småstands undervejs på skader, så må ikke der måske er lidt mere tilbage end de par minutter, som stadionuret viser. Brian Christensen, Mølby. Forsvarer hjemme. Det vil vi vælge nok her at sparke. Så er han kommet forbi.
og et frispark ud af den situation. Der er Lars Friis spærer. Hele her følgeholdet er hjemme. Og det løser også første omgang på blokeret. Og her er gemmerne af Jan Mors. Så har Lars Ole Christensen med, så skal aflevering falde inden Lars Ole Christensen bliver offside, og det gør han. Skulle have afleveret blot et brygget af sekunder før Jan Mors. Lars Ole Christensen kunne simpelthen ikke stanse sit løb og løb lige i offside. Vi rykker på Brian Rasmussen. Det vil Elkær tage. Burde måske i stedet gå ind i feltet. Svært her for Brian Nielsen, men alligevel Elkær. Men det kan Elkær ikke få noget ud af. Ikke noget, siger dommer Ole Husk. Korrekt, Lars Ole Carstensen. Jeg synes også, at han smed sig. Skulle i stedet for have forsøgt, at han havde fået bolden forbi og havde frit løb forbi Lars Rød. Dårlig aflevering af Johnny Mølby. Men det er lige så dårlig aflevering af Peter Bunde, der ellers havde en helt fri Jan Nors i venstre side. Minut på mit stoppet, men jeg tror stadigvæk, som sagt, at der er lagt lidt tid til. Så er det Gibson, ja. Og så Kim Brunner. Carstensen har løbet kolossalt meget i den her kamp. Ikke altid har tilgivet sine afleveringer, men har bestilt meget. Munkholm. Bunde, Carsten Jensen, så et skud. Det er fornuftigt nok i den situation. Vinder tid. Skal det være sidste chance her til Vejle, men i dårligt afspil. Peter Bunde og Jan Nors med, kom som aflevering til Jan Nors. Alene med Peter Kær. Har jeg 2-3 mænd med, Frank Løndal er i feltet. Og vælger så at skyde selv. Ja, havde både Peter Bunde, Frank Løndal og Lars Ole Carstensen med i feltet i anden års. Godt set af Peter Bunde, og her korrekt bag om Peter Bunde, og uden over sidefælden. Love siden. Og så skulle han nok i den situation have valgt at aflevere. Det for her en ny mulighed til at have følge, som faktisk har flere chancer, efter at holdet kom på 2-1. Der er afgivning på at ramme Elkær, det gør han også. Petersen, der ikke er tid til meget dribleri her, og så er der mulighed til Brian Rasmussen. Og målspark. Og Elkær vil have Jørgen Spark. Brian Rasmussen sparker simpelthen op i Lars Friis' fod, da han forsøger at flugte på afleveringen fra Carsten Petersen. Stadigvæk ikke tegn til at Uwe Husten fløjte kampen af. Det er gået et par minutter over. Men har altså valgt at lægge tid til for de småskader, der skulle behandles her i anden halvleg.
to advarsler, Ove Husen har givet i den her kamp. Begge til Vejle-spillere, Finn Christensen og Lars Ruud, så har det været en kamp uden problemer. Igen en kontramulighed fra at følge. Og så vælger... Ja, her skulle have følgespiller nok have valgt at spille tilbage til Kim Brodersen, men Peter Bunker har situationen til Munkholm. Og så har han Lars Ole Carstensen masser af plads. Og her siger Jesper Petersen. Og spørgsmålet var, om Havbart Andreasen havde en hånd på bolden der. Det vinder publikum, Ove Husen stod godt med sædet. Stadigvæk kører vi på dommerens overtid. Og her er Carsten Petersen, aller sidste chance, Elkær. Og så får vi lang afvikling her til Brian Rasmussen, og der er frispark, men samtidig så lyder også Ove Husen sidste fløjt. Slutresultat 2-1 i kampen mellem Herfølge og Vejle. Jeg synes, at Herfølge-spillerne fortjener sejren. Ikke så meget på grund af, at de har vist det kønneste spil, men de skabte de fleste målchancer på deres aggressive spillestil.